sammen 2 og 2, og der skal I prøve at se, om I kan finde sammen med dem, der har den hårfarve, der passer bedst til jer. Der passer bedst sammen. Ligner hinanden lidt. Jeg har jo ingen hår. Nej, men du har en farve. Hvad farve er det? Passer det dit? Det er også morgen. Det ved jeg ikke. Hvem er vigtigt så? Ja, det blev det. Okay, så står I sådan der. Så prøv at stille jer over for hinanden. Kom lige. Du kender den godt, ikke også? Nej, det kommer jeg til. Når jeg siger 1, så tager I højre hånd op. Det gør du også. Og så klapper I. 1, 2 og 3. 1, 2 og 3. 2, 3. Godt. Stopper du med det der? Så det var nok. Så har I fundet ud af, hvad det går ud på, ikke også? Ja. Så prøver I at følge med mig. Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. 3. 2. 1. 3. 1. 2. 3. 1. 2. 3. 1. 2. 3. 1. 2. 3. Så er I så nogenlunde med. Så lukker jeg øjnene. Nej! Og gør det samme. Nej! Den har vi lige lavet. Nej. Nej, det er ikke. Hvad er det der under? Det er simpelthen ikke. 2. 3. 1. 2. 3. 2. Sådan en. 3. 1. 2. 2. 3. Godt. Skal jeg snyde os, hva'? Det er fint. Det her, det er det her en sådan meget lille icebreaker. Og det er en, man kan starte med, inden man overhovedet kender hinanden. Og det der med at sætte dem sammen 2-2, der finder I bare på et eller andet fuldstændig tilfældigt med, for eksempel, find sammen 2-2, sådan I passer i højden for eksempel. Eller dem, der har de samme farve sko på. Sådan, så man ikke skal gå og lede efter en, vil vi nu være sammen, eller sådan. Så det er noget helt andet, man kigger på. Ja. Eller en, der har det samme forbogstav som en. Ja. Så får man jo lige fundet ud af, hvad de forskellige her. Ja. I har lavet en fejl. Har vi det? Hvordan ser de så ud lige bagefter? Rød. Ja, fuldstændig. Så står man sådan her. Ikke mig. Nej, du er også lidt for dig selv. Hvad med i stedet for, når man har lavet en fejl, og så sige, yes, vi har lavet en fejl. Sådan en fejl, man laver, kan man sgu da tit bruge til noget positivt. Er det ikke korrekt, når I har dummet jer over i laboratoriet? Har vi gjort det? Ja. Kan det passe? I må også have lavet noget, I har garanteret alle sammen lavet, kokken har lavet noget med, hvor det er gået fuldstændig galt. Så er det tjenerens skyld. Ikke? Ikke fuldstændig. Nej. Ej, Men ikke når der er noget, der går galt, der er gået galt, der er I så ikke noget mere af det. Ja. Hvorfor fanden kan vi så ikke lære at sige, yes, jeg har lavet en fejl, og ret ryggen. Det skal I til at lære nu. Yes! Yes, jeg har lavet en fejl. Kom så. Yes! Yes, jeg har lavet en fejl. Du retter dig ikke ordentligt op. Yes, jeg har lavet en fejl. Kom så. Yes, jeg har lavet en fejl. Ja, yes. Og så igen. Yes, vi har lavet en fejl. Yes, vi har lavet en fejl. Hurra for fejl! Ja, Det er en fejl, husk det.